Når en ny dag begynder, kan du vælge to ting. Du kan vælge at gøre det, du plejer, eller vælge at gøre en forskel. Du kan gøre noget godt for alle ved at blive sosu. Hold kæft, hvor er jeg glad for, at du kom. Som sosu er du en vigtig del af menneskers tilværelse, hjem og liv. Og det kan du mærke hver dag. Det var godt, du kom. Du bliver en livline til alt, og opdager hurtigt, hvor meget det betyder at arbejde med og midt i mulighederne og behovene. Han som bliver så lykkelig, hver gang du kommer. Du er ventet. Du er velkommen. Du er vigtig. Du er hjælpen. Hvor var det godt, du kom. Og selvom dine venner tror, du kommer hjem hver dag fra arbejde smurt ind i lort, eller tror, du bare skal løfte tons tunge pensionister fra den ene seng til den anden hele dagen, så ved du, hvordan virkeligheden hænger sammen. Og efterhånden, som du gør det, du gør bedst, vil flere og flere også få øjnene op for sammenhængen og vide, hvad det er at være sosu. Nej, er du sosu? Det er da vildt spændende. Få livet i hænderne og gå hjem hver dag med et smil på læben. Der er sosu til forskel.